Jeg skal fortælle en lille smule om en analyseform, som vi kalder en Entry-Exit-analyse. Entry-Exit-analysen er en analyse, som skaber helt grundlæggende viden om vores website. Og det vil sige, at det er et af de værktøjer, vi bruger typisk, når vi skal starte op med en optimeringsproces. I sin enkelhed så handler det om, at når brugerne de kommer ind på et website, det øjeblik de kommer ind, så spørger vi dem med en lille pop-up, hvem de er. Hvem de er og deres formål med besøget på websitet. Så bevæger de sig rundt på websitet, de kan besøge mange forskellige dele af det, ind og ud, de kan bevæge sig rundt, de kan købe, de kan forlade sitet hurtigt igen. Det som er pointen her, det er, at det øjeblik, at de forlader websitet, uanset hvor de forlader det, altså på deres exit, der stiller vi dem et spørgsmål igen. Denne gang, der spørger vi, hvordan deres oplevelse var. På den her måde, der kan vi altså for det første finde ud af, hvem er de besøgende på websitet, hvad er deres intention med besøget på det, hvordan bevæger de sig rundt, de enkelte brugere, og hvordan har de så oplevet det? Synes de, at websitet er godt, eller synes de, at det ikke er så godt? Så har vi altså et datagrundlag, så vi kan finde ud af netop, hvem de er, hvilke brugere besøger hvilke dele af websitet, og hvilke brugere er tilfredse eller mindre tilfredse med det. Det er altså en helt grundlæggende viden, som vi behøver, hvis vi vil arbejde videre med optimering og få større værdi ud af websitet. Baseret på den viden, som vi skaber på den her måde, der giver det selvfølgelig en rigtig god mening så at fortsætte over i brugervenlighedstest med eye-trackingen, altså den mere kvalitative analyseform, for vi så finder ud af, hvorfor de så har svaret, som de har svaret i den kvantitative analyseform, den her, som vi kalder Entry-Exit.